Sanne, Mads Holger, er I sådan nogen, der blander jer i, hvad jeres venner laver? Ja, hvis de spørger, vil jeg sige. Ja, det er ikke sådan, jeg er uopfordret og siger, hey, synes lige, du skulle lade være med at snave med en anden end din kæreste. Men hvis de spørger, hvad jeg synes, så blander jeg mig. Lige præcis den situation. Jeg tror, der er nogle ustyrlige venner i din omgangskreds, Mads Holger, fordi vi kender også lidt nogle af de samme. Er du sådan en, der blander dig? Det kommer fuldstændig an på, som det rigtigt bliver sagt, hvem det er, men det kommer så sandelig også an på, hvad det er. Fordi der er jo forskel på, om jeg har en ven, der pludselig begynder at samle på frimærker. Eller, som jo også kan være idiot. Så stopper du. Så siger du stop, ikke? Nej, det gør jeg ikke. Nej, altså det vil jeg ikke sanktionere frimærker, men altså, hvis det er fordi, han arbejder på holocaust, så kunne jeg godt finde på at gribe ind. Og det vil jeg også bare sige generelt, hvis man har en ven, der arbejder på en form for holocaust, så bør man i hvert fald gribe ind. Det synes jeg er godt public service-mæssigt. Det er bare min mening. Ja. Men altså, der er jeg. Men jeg synes, vi skal prøve at spørge juryen i stedet for. Vil I ikke lige gribe, om man så må sige, afstemningsknoglen, som her foran jer, så tester vi også lige systemet i mellemtiden. Er det okay at blande sig i, hvad ens venner retter og laver? 1 for ja, 2 for nej. Så har vi et resultat, og størstedelen af juryen, faktisk 90%, mener, at det er okay at blande sig i, hvad ens venner render og laver. Hvorvidt I stadigvæk mener det efter vores første sag, det vil vise sig. Vi skal i hvert fald i gang med den. Det er Nikolaj versus Daniel. Er I søde og rejse jer, de implicerede parter? Træd nærmere. Nikolaj, du har heddet Daniel, din gode ven, herind i salen i dag. Hvorfor? Fordi Daniel han har lidt svært ved at forholde sig til min hobby nogle gange. Han har lidt svært ved at acceptere den. Han er svært ved at acceptere den, okay. Lad os se nærmere på, hvad det er for en hobby, Nikolaj har. Mig og Nikolaj, vi har kendt hinanden i 17 år, og hvis man skulle beskrive vores venskab, så er det nok som værende sindssygt. Uortodox er et godt ord. Ja. Underlig. Ja, men fast. Like this. Der, hvor mig og Nikolaj ikke ligner hinanden, det var nok der med ekspressionismen, at han har den her trang til at vise sig selv. Ligefrem går ud i den store verden og viser, hey, se mig. My little pony, what is friendship all about? Brony er en teenager eller en voksen mand eller kvinde, som kan lide showet My Little Pony, Friendship is Magic. My Little Pony for mig er en tegneserie, der er lavet og udviklet til små piger. Jeg vil godt sige, at det er en dyr hobby, ja. Det er selvfølgelig heller ikke, fordi jeg bruger alle mine penge på ponyer hele tiden. Det er trods alt en samling, jeg har samlet i et godt stykke tid. Min første ting var faktisk en almindelig størrelse pony, ligesom denne her for eksempel, som jeg havde fået over fra USA af. Og det har så udviklet sig siden der til alle de her andre ting, som vi så har. Hvis det var mig, der havde sådan en interesse der, så tror jeg ikke rigtigt, jeg havde bevæget mig særlig mange steder. Men udklædt i hvert fald. Jeg forstår ikke, at voksne mænd ser interessen. Det gør jeg ikke. Jeg har altid respekteret, at du har haft den interesse, men jeg forstår den ikke. Jeg anklager simpelthen Daniel for at være ignorant over for mine interesser, og ikke forstå det ordentligt på samme måde, som jeg egentlig gerne vil have, at han skal forstå det. Jeg ved ikke, om jeg er et privat menneske, men jeg har det i hvert fald sådan. Jeg synes, der er nogle ting, jeg gerne vil holde på mig selv, og det er især mine interesser, hvis jeg selv synes, de er specielle. Sanne, er det ikke en lidt fjollet hobby? Altså My Little Pony og en voksen mand. Hvad siger du? Nej, er det lidt fjollet? Han er voksen, altså. Nej, for guds skyld. Man skal da bevare sit barnlige sind så længe som muligt. Man kan da alt for tidligt blive voksen. Så nej, jeg synes ikke, at det er en barnlig hobby. Det er jo lavet til piger på en 5-6 år. Det er ikke et problem? Nej, ikke så længe man ikke også leger med piger på 5-6 år mens. Så... Mads Holger, er det en god hobby at have som voksen mand og lege med My Little Pony? Nej, men jeg ved ikke, om jeg har forstået sådan præmisserne for programmet og så videre, men jeg dømmer ham til døden. Det er måske en lille smule tidligt, Mads Holger. Hvorfor skal han dømmes til døden allerede nu? Fordi han går klædt ud som en pony i Netto. Det er du ikke så glad for, kan jeg fornemme, mellem linjerne. Også på. Ja, og du er ret meget på linjerne faktisk også i virkeligheden. Hvorfor? Hvad er der galt i det? Folk må vel gøre, hvad de har lyst til? Nej.
Nej, der sætter du grænsen simpelthen. Den har vi nået meget tidligt, synes jeg, i umiddelbart i programmet. Hvorfor er det grænsen? Det er vi nødt til at forklare. Hvad er der lige med det her? Du er jo ikke en voksen mand, der går klædt som en pony i Netto. Det kan vi da ikke have. Jeg handler også nogle gange i Netto. Lad os være ærlige. Men de få gange i livet, du har gjort det, der vil du ikke møde en mand. Jeg vil ikke møde en voksen mand, der er klædt ud som en pony. Du kan da ikke Det kan du da godt forstå. Det kan I da Har du også. set de andre kunder i Netto? Altså, det er jo ikke... Måske lige Netto er et dumt grundlag for det her, men det må jeg sige, der er jeg overrasket over den kontante udmelding. Så kan vi slå ham ihjel, eller hvad? Det er desværre ikke helt sådan, at den er indrettet nu, domstolen, jeg kan slå folk ihjel lige med det samme. Daniel, prøv lige at høre, det her det virker jo relativt harmløst, udover at man så kan slå ham ihjel. Det virker som relativt harmløs hobby, vi skal holde fast i at være børn, som Sande også rigtig nok siger. Vi bliver vokset så hurtigt. Hvad er dit problem? Jeg har kendt Nikolaj gennem 17 år. Han har været min bedste ven i 17 år, og vi er tight. Altså, der er ikke noget der. Der er ingenting der. Problemet er bare, at jeg er rigtig, rigtig bange for, at den her interesse, den kan komme til at gøre ham farvet, når den dag, som han skal ud i den store verden og finde sig et job, at det ikke lige bliver sådan nemt. Hvad for et job taler vi om? Han skal være folkeskolelærer. Det er da altid. Okay, ja. Og jeg er lidt bange for, at den dag, han kommer derud, at der er en forælder eller to, der har set ham på tv, eller har set ham gå ud i den store verden, og måske ikke lige synes, at han er den rigtige person omkring ens børn. Han skal da bare have en klasse af hestepiger. Jamen, forstå mig ret. Han er simpelthen et godt menneske. Der er ikke noget der. Jeg kender ham jo helt ind til benene. Det er også derfor, det overrasker mig heller ikke, da han begyndte på det her. Nikolaj har altid været ekscentrisk, og det har jeg altid respekteret, og lige så meget som han har respekteret, jeg er som jeg er. Så det er af kærlighed, at du ikke accepterer det, for du vil have ham til at lade være, for du føler, det kan skade hans fremtid, hans karriere? Jeg kunne godt være bange for, at det kunne ske, ja. Okay. Altså, Nikolaj, kan du godt forstå din vens bekymringer, når nu vi tager de her ting taget i betragtning, at du skal være folkeskolelærer? Altså, når man selvfølgelig ser på det, som at han er min bedste ven og alt det der, jeg tager selvfølgelig altid hans bekymringer til mig. Jeg ser jo, at han jo vil mig det bedste. Jeg stoler på ham. Jeg stoler på, at han altid siger det rigtige for mig også. Men lige her synes jeg måske, at han går lidt over stregen dog. Altså, det er trods alt bare en hobby. Det er ikke fordi, at vi prøver at skade nogen. Men så, hvis vi lige kunne se ud over dødsdommen, som du er ved at udstede, eller fatwa, eller noget, eller har udstillet allerede, kan vi så bare lige prøve at vurdere, om er der en reel frygt i det, som Daniel siger, og er der noget rigtigt i det, Daniel siger med, at det kan skade Nikolajs karriere at have den her hobby? Jamen, eller er det bare en frygt? Jeg kan spørge juryen, om I vil sende Du kan ikke tale direkte til juryen endnu. Du kan tale til mig. Det bryder jeg mig principielt ikke om. Nej, det kan jeg godt mærke. Men altså, jeg kunne spørge sådan ude i lokalet, så om du vil sende din 7-årige datter hen i folkeskolen for at blive undervist af en pony. Vil du? Det kan jeg jo godt allerede kende svaret på. Det er... Nej. Så på den måde kan man sige, der er i hvert fald en bekymret forælder allerede her. Skulle du få et barn på noget tidspunkt? Ja. Sande, er det en reel frygt, vi har fat i her hos Daniel? Eller Mine børn skulle da i hjertens gerne undervises af en pony, og også af en bjørn, og alt muligt, fordi det er jo diversitet, som jeg synes, børnene har godt af at møde og blive formet til en virkelighed, der forhåbentlig ikke er så sort-hvid og kedelig og slipseagtigt, når vores børn bliver store. Vi skal have et vidne på banen. Christina, vil du træde nærmere? Hej. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Forklar, hvem du er. Jeg hedder Christina, og jeg er Nikolajs kæreste. Nikolajs kæreste. Og hvordan er det, I to har mødt hinanden? Vi mødte faktisk hinanden til en af de her større events. Altså brony conventions? Ja. Okay. Vi har faktisk lidt billede af jer sammen, som vi kan se en gang her. I kan prøve at kigge med her. Der kommer det. Det ser da meget sødt og uskyldigt ud, Mads Holger. Du får ikke lov at kommentere lige nu. Hvis du skal være helt ærlig og ikke lige lægge mærke til ham, der står ved siden af dig, og du kun kigger på mig, hvem er det så, Nikolaj tænder på? Er det dig, eller er det My Little Pony-delen? Det må være mig. Det må være mig. Altså, det er en retssal, det her. Er du overbevist, eller er du lidt i tvivl? Der er ikke nogen tvivl. Okay, det er dig. Okay. Lad mig lige også spørge dig. Har du en kæreste? Nej. Nej? Det har jeg ikke. Okay. Jeg synes jo principielt, det siger meget om vores samfund, at vi har nogle alvorlige problemer, vi skal have løst i fællesskab. Når vi har to mænd stående foran, så den ene
klæder sig ud som en pony, har en dame, den anden klæder sig ikke ud som en pony og har ikke en dame. Ja. Det synes jeg jo principielt er noget, vi skal se på, måske også politisk. Og det er på et højere plan, faktisk, ja, det er det. Det er menneskerettighederne, vi er oppe i nærmest. Er det det at have, vi skal til? Nej, jeg har aldrig været specielt begejstret for menneskerettigheder, men jeg synes i hvert fald, at det er noget, vi skal tale videre om. Ja, og det er noteret. Og derfor er jeg glad for at være her. Ja, jeg er utrolig glad også, for du har til første dødstop. Menneskerettigheder eller ponyrettigheder. Vi skal i hvert fald have truffet en afgørelse lige om et øjeblik. I får lige mulighed for at afgive jeres sidste kommentar for at kan man sige, tage juryen i den retning, I er interesseret i. Jeg ved ikke, om vi måske skulle starte med dig, Sanne. Har du et eller andet, du godt kunne tænke dig at tilføje til sagen her? Jamen, nu startede lidt med at snakke om det her med, om hvorvidt man skal blande sig i, hvad ens venner gør. Og jeg tror egentlig, det vi egentlig lagde ud med, det var sådan noget, hvis ens venner gør noget, der sådan er umoralsk eller nærmest kriminelt. Og det er jo ikke, i hvert fald ikke i min overbevisning, tilfældet her. Jeg synes faktisk bare, det er dejligt at se, at der er nogle mennesker... Du går ud over hans karriere, teknisk set. Men det er jo... Altså, som folkeskolelærer, jeg tror, de her rollespillere en masse i det fag i forvejen, så jeg tror, der er plads til det. Så du hælder i høj grad i Nikolajs favør? Ja, og jeg synes faktisk også, selvfølgelig har han en kæreste, fordi når man tør være åben over for også sine skøre, skæve sider og sådan noget, så er man tiltrækkende, og så tiltrækker man andre mennesker. Det synes jeg egentlig bare, at ens venner skal synes er fedt. Du får lidt over til på sidste ord til juryen. Kære jury, jeg skal fatte mig i korthed. Jeg anbefaler, at I dømmer Nikolaj Klitbo til døden. Det er jo ikke, du må godt argumentere en lille smule for, hvorfor. Fordi han klæder sig ud som en pony. Og hedder det jo faktisk en brony. Nu er det jo en brony, Mads Holger, og I to skal lige have ro på her. Tak. Jury, er I klar til at træffe en afgørelse? I skal stemme 1, hvis I holder med Nikolaj og synes, at han skal have lov til at dyrke sin hobby. Og I skal stemme 2, hvis I holder med Daniel, der synes, at Nikolaj skal holde sin hobby lidt mere for sig selv. Og I må gerne stemme nu. Der er blevet truffet en afgørelse. Det er ikke en overbevisende sejr til vedkommende, som har vundet den her sag. Det er meget tæt på at være 50-50. Kun 58% stemte for, og i det her tilfælde er det altså Nikolaj, det er dig, vores jury har valgt. Du skal simpelthen fortsætte med dit brony-ficering af livet, som Mads Holger, det er jeg så meget ked af. Men da han dør, så i hvert fald ikke i dag, kan man sige. Det her betyder så også, at vi har jo også en form for strafudmåling heroppe i dommerpanelet. Og det betyder, at du, Daniel, skal med til næste brony-event udklædt som My Little Pony. Det er hesteører på ryg. Er det forstået? Ja. Ja, tak. Tak skal I have.